Er det Viggo Mortensen? Det er Viggo Mortensen. Okay, 3 bolden her. Ja, prøv. 1, 2, 1 til. 1 til. Ja, 1 til. Holy cadaverino! Jeg er stiv nu. Der er ild! Karla bunker! Bitches. Fuck it! Oh shit. Det skal op på. Ja, præcis. Bitches! Bitches! Ej, pis! Tæt på. Ja, jeg fejler igen. Igen. Der var den sgu. Der var den. Hvor er tosset! Så prøv at lave 5 mål. Nej. Hvor fik hun også dem? Til måneder tilbage. Vi tager op til måneder tilbage igen. Hej. Jeg synes, der er en masse tyngdekraft. Lo. Ja, også det. Jeg laver den. Jeg prøver, sådan jeg kan lave den. Stop trigger like Marlin. Ja, stop. Trykker like Marley. Stop trigger like Marlin. Jeg skal lige lave min baglænder. Du rammer det baglæn. Jeg vil lave en forlæns, baglæns. Han baglæns, forlæns. Baglæns, forlæns. Ja, baglæns. Så dør jeg. Ja. Baglæns. Shit! Prøv at lave en sidelæns. Salsa. Gør du det? Det kan du ikke. Prøv at lade mig gøre det. Jeg tror faktisk, jeg kan. Det er fucking ubehageligt. Rudi, han gør det. En sidelæns. Ja, han kan godt sådan. Ja, sådan her. Altså bare... Der var tæt på et ad. Jeg går over. Ja, Rudi, han er også syg i hovedet. Ligesom min mor. Pik mig i øret, mand. Ej, tak. For fanden I fuck I. Du må ikke få min Satan! tissemand. Pikkemand. Nu er jeg over i hækken. Hvor er hækken? Så rullefald, ja. Det der gør jeg ikke. Hvorfor? Hvis jeg rører ind i hækken, det har jeg gjort ikke engang. Jeg ryger over hækken. Jamen, jeg ramte med pikken første gang, så knaldede jeg hovedet ned i jorden. Fordi min ben kom sådan og så... Ja, slap. Prøv at hoppe. Hop. Ja, den her. Ja, det skal fedt. Karla bumkold! Baglæns. Så lad en baglæns der. Det kan være bladet. Må jeg lige komme op og stå på ben? Ja. Ja, det er sådan. Prøv at se den her. Der laver jeg et rullefald. Nu står den her godt nok i vejen. Det er ikke et rullefald, det der. Det er ikke et rullefald. Ej, næsten. Koldbødt så. Koldbøt! Prøv at hoppe over stolen. Kan du det? Easy peasy. Hvad kan man bare ved, når man lige hopper sådan? Og vælter lortet, hvad laver man? Nu står den faktisk lige præcis, som den skal.
Nå. Skal jeg lave den til? Jeg smider ikke trøjen. Nå. Skal vi lige gøre det i bare mave? Jeg gør ikke. Kom nu. Kom nu. Hold nu kæft, og hvad så? Du ser også mine nipples. Ja, du må ikke se mine. Du må ikke se mine. De bitches må ikke se mine nipples. Du går helt amok. Han er ikke helt normal! Nej. Nej! Og det kommer op på Facebook. Og hvad så? Det gør også, at sige min mave. Nibbles. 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 Jeg er ikke træk buksen. Og prøv at lave en baglænder med bukserne. Ej, er du syg? Nu bliver du bandet på Facebook. Jeg tror også. Nej, det er ikke. Kys. Pæk mig i øret. Kom over. Min tur! Sushi, du må ikke tage den stol. Nej, den står og filmer. Den står og filmer. Jeg har hoppet over hækken i dag. Er det ikke vildt, jeg kan lave baglænder nu? Jeg kan lave baglænd forlænd. Jeg kan lave en baglænd først, og så en forlænd bag. Lave forlandsbaglænder, det synes jeg gjorde. Nej, jeg tager med. Jeg tror, jo mere vi træner, jo bedre bliver det. Hvad, Alec? Jeg kan bare træne hver dag til at lave det. Jo bedre og bedre vi bliver. Man kan godt lave sådan en træning. As. Hvad? Ej, den kører. Den kunne godt lige være lidt større, hva'? Ja, der skal være lidt større trampolin. For at lave det der. Der er tæt på! Nu er du ved at lave en BB. Ja. En bumsebag. Og så stopper vi den. 3 bollænder. Og så laver jeg en sidelæns. 1, 2, og 3, og 4. Ja, tak. Skal vi se, om jeg kan lave den nu? Skal vi se, om jeg kan lave den nu? Det var fedt en afslut. Ja, lave sådan en sidelæns en. Nej, der er tæt på, mand. Det var tæt på, mand. Prøv lige at lave en til. Ja! Sådan! Fed afslutning, mand.